God dag og velkommen til Det Kreative Køkken. I dag skal vi lave nogle sjove og kreative grovboller. Vi har valgt nogle fantastiske produkter, som indeholder rigtig meget fuldkorn. Vi har for eksempel speltmel her. Så har vi lidt havregryn. Det er også kornprodukter. Så har vi lidt hvedemel. Og så har vi en lille smule olie, helst ikke for meget. Så har vi lige et surmælksprodukt. Bare lige en lille squeeze af det. En lille smule vand, lidt gær. Så fordi at det er henholdsvis diabetikere, som skal spise det her, så har vi valgt at minimere sukkerforbruget. Og salt har vi heller ikke puttet ret meget i af. Ja, det jeg gør nu, det er at nu vil jeg så blande det hele sammen, og så laver vi dejen. Og når vi har lavet dejen, og den er færdiglavet, så gør vi det, så kan vi lave en masse sjove. Så vil vi lave nogle boller i sjove faconer, så det er lidt kreativt. Starter med lige at forme den til en bolle. Så laver jeg den lidt aflang. Klipper den i midten. Og med et par små rosiner eller noget, så kan man lave øjne, og så har man en lille missekat. Så laver vi en mere. Vi laver den lidt aflang igen. Så klipper vi den i hver side. Og en lille næse på, så har vi et hundehoved. Er der nogle udstykker? Okay med. Så har vi boller i sjove faconer. Så er vi klar til at tage morgenmaden ind i ovnen og få bagt de her fantastiske, dejlige, kreative boller. Og de får 200 grader i cirka 14 minutter. Og se her, så tager vi lige den midterste her. Og så lukker vi, og så venter vi 14 minutter. Jeg vil nu præsentere morgenmaden, som er blevet serveret for vores patient. Og den her morgenmad, den indeholder lidt æg, som er fyldt med proteiner. Og det er også godt for kolesteroltallet. Så har vi lidt peberfrugter, for lige at der kommer lidt grøntsager ind i billedet. Som I kan se, så er bollen blevet lavet lidt om til en hund med 2 øjne og en tunge. Tungen her, det er rød peberfrugt, også en rigtig god detalje at tage med. Så er der lidt ost, det er mælkeprodukter, det er også rigtig godt lige at få til. En anden alternativ mulighed for morgenmad, også lidt kreativt, det er igen lidt grove boller, som er formet som en slags hjerte, lidt pålæg, ligner lidt en rose. Lidt ost, som skårer ud i stjerner, og så har vi til sidst hernede i bunden lige lidt, det er så også ost, men man
har så valgt at forme dem her som en lille bamse. Og så noget sukkerfrit marmelade. Så har vi sådan set endnu en anden mulighed for morgenmad. Sådan. Har vi lidt sild ovenpå. Og så kan man måske vise det her, eller filme det imens. Så hvad vi har lavet i forvejen, der har vi lavet sådan et hjertebrød. Og en slags juletræ med, med leverpostej og nogle rødbeder, vi har skåret ud. Så. Og så kommer vi lidt løg herovre. Og så lidt æg ved siden af. Det er også på. Så. Klar? Ja. Nu skal vi lave noget kød til vores aftensmad. Og det skal Signe lige lære, hvordan man gør. Og nu bacon. Så starter vi lige med at skille lidt af. Så vi kan flette det. Nu tager jeg 2 på den ene led. Så skal vi have 2 på den anden led bagefter. Så får du lidt fars på. Får lige på derpå. Og det er kyllingfars, vi bruger. Der er rørt med havregryn og mel og æg og salt og peber. Man kan også putte krydderier i, hvis man har lyst til det. Og kalkunbacon, for at lave det lidt sundere, uden så meget fedt. Ja. Og så putter vi blomkål ned i farsen og pakker farsen godt op omkring. Vi får et ekstra klat fars ovenpå. Så blomkålen den er helt dækket. Kan du få det dækket? Jo, det går. Jeg skal bare omkring. Så pakker vi bacon omkring. Og så vender du den rundt over på bagepladen. Så har du 4 ben her. Og fødderne, de skal så vende den her vej. Det er en god idé at vende tæerne ud af i hvert fald, og ikke ind i farsen. Ja, okay. Det er mere, om de skulle vende. Altså sådan der. Eller sådan her. Så. Og så vores lille skildpadde, den får en lille hale. Og så er der små øjne. For syns skyld. Sådan. Og så skal de bage i ovnen i 40 minutter ved 200 grader. Så har vi lavet noget rigtig godt aftensmad. Det her det er bare et forslag til, hvordan man eventuelt kan gøre sin aftensmad mere kreativ, men samtidig med også mere sund. Vi har cirka 1/3 grøntsager, som her består af noget rød peber, noget tomater, lidt grøn peber og lidt gul peber og en lille smule løg, for sådan at give det lidt mere eksplosivitet og farver og sådan lidt mere spænding. Så har vi valgt at putte lidt krydderier ovenpå i form af et blad og noget. Man kan jo også putte noget oregano og alt muligt andet ovenpå. Så har vi lidt kogte gulerødder. Smager super godt. En lille smule sød i smagen, når det er, de er
været oppe og koge lidt. Et stykke blomkål også, rigtig godt. Det giver fremragende smag. Så har vi lidt kartofler, som også er en del af det. Dog skal man ikke have for mange, da det er med til at hæve blodsukkerniveauet rimelig. Men bare lige sådan 3-4 stykker, det er nok. Så har vi valgt at lave lidt kød. Og indeni, for sådan at lave en lille overraskelse, så hvis I kigger med her, så har vi faktisk puttet et stykke blomkål ind i farsen. Og udenom det, der har vi gjort det, at vi har taget noget kalkunbacon og svøbt rundt omkring. Og så har vi taget lidt cocktailpølser, også for at give den en lille smule ekstra sødme og en lille smule syre. Det var sådan set aftensmad. Altså, bare man ikke kan se. Jo, det ser fint ud, det her faktisk. Det ser rigtig godt ud. En grøn peber. Og en... og så lige et par tomater. Her er noget A38. Og tomaterne, der er så sådan noget bla. Undskyld, nå, det klipper jeg lige ud. Så smager det her ud. Ja, ellers så tage et nys til gruppe og starte forfra, eller og give det der til kaninen, det er lige meget. Og så tager Ja, du er så svin. Ja, det er rigtigt. Jeg vil så da. Yes. Ja. Ja. Nå, kom du godt lide, hva'? Ja. Ja. Det skal jeg gøre. Ja. Nå. Du er fin. Nu kommer jeg til at slukke. Prøv igen. Hvis du har tændt panden, så skal du nok skynde dig og putte olie på, for den bliver meget hurtigt varm. Den ikke får varmt. Så er vi i gang. Pia, hvad laver du? Vi vil lige lave... Vil du fortælle, hvad du laver, Pia? Ja, det vil jeg. Vi er ved at gøre klar til noget tilbehør til aftensmaden. Vi har nogle forskellige grøntsager.